Hvad er der forskel, når man spiller hjemme i Danmark, eller når man spiller herude på Europa? Jamen altså, forskellen er selvfølgelig, at man spiller for et dansk publikum, ikke? Og så man må gerne gøre det godt, det er ens hjemland og sådan noget. Så, og jeg var så heldig, at jeg spillede rigtig godt sidst i Simons Golfklub. Og nu skal vi så op og spille i Himmerland, og det ser jeg lige så meget frem til som sidste gang. For historier om, der er solgte billetter allerede en masse, men altså selvfølgelig, publikum kan stadig have flere. Men hvad hedder det, jeg glæder mig rigtig meget til at spille i Danmark, og så er det også i august måned, så chancer for, at det bliver rigtig super værd. Så det er godt. Hvordan er der spillet for mange tilskuere? Vi forventer måske omkring 20.000 tilskuere hver eneste dag på banen. Men jeg kan godt lide det. Der var rigtig mange sidste også, da vi var i Danmark, så man generelt har det meget godt med at spille på tilskuere. Det gør lige det der, at man er lidt ekstra opsat og sådan noget. Jeg tror egentlig alle os danskere har det, at det er rart at spille for publikum, når det så er samtidig et hjemmepublikum, så skal det nok blive ekstra sjovt. Vi håber ligesom fra arrangementet, at vi nærmest skal få lidt Ryder Cup-stemning, der bliver jublet hver eneste gang danskerne gør det. Du har selv prøvet sådan en Ryder Cup-stemning. Altså, hvad er det, når der er så mange tilskuere, der jubler og brøler hver gang, man slår et godt slag? Jamen, jeg tror, at det der med, at vi er også så mange danskere, gør, at der bare at der er en af os, der er chancen for mere frem, at er forholdsvis stor efter, sådan som sæsonen er skrevet frem, og folk spiller og sådan noget også. Og sådan noget. Så tror jeg, at vi nok skal se en dansker med frem. Og det gør jo så, at hele pusten og stemningen bliver anderledes end i en normal turnering, hvor vi er ude, hvor måske ikke er så mange, der ligesom er på vores side, hvis vi spiller i England eller Spanien osv. Så jeg tror, den der stemning til at bære ligesom den gode, den der har den gode ude frem, det hjælper til at kunne spare et beslag i det her. Det er jo det, der er så fedt ved netop med i Danmark, når vi er så mange. Så håber på, at publikum ligesom også forstår, at det kan gå galt for nogen, men til gengæld så håber vi på så stor historien bare for nogle få af, så det vil være fantastisk for turneringen også. Hvordan kommer hun til at forberede dig anderledes til Made in Denmark end andre turneringer, eller hvor højt rangerer den på din kalender sådan i år? Jamen, den rangerer sådan rimelig højt, men den er, det er jo lidt anderledes, fordi at de to uger inden er de to rigtig store turneringer, som bliver spillet i USA, så jeg har faktisk haft to uger fri for turneringsgolf. Og så på den måde er jeg måske lidt mere forberedt og lidt mere man siger, ro på, og ikke stresset med alt muligt rejseri inden og sådan noget. Så jeg håber og regner med at være godt forberedt i midten af august. Og det er som regel også, som ser tilbage, så plejer jeg faktisk at spille meget godt omkring det område der i august måned, så jeg glæder mig.